Den over den vej, skynd at bukke ned og tage, og så kører den vej. Jeg synes, at agility, det er så vanvittigt sjovt, og så er det jo rigtig sjovt, når man selv brænder for at give det videre til andre. Og mit indtryk, det er, at alle hunde, uanset race eller ej, altså agilityen skal være forskellig, men for alle hunde er det sjovt og udfordrende, fordi de bruger både fysisk, men de skal også bruge hjernen. Din rolle som instruktør, hvad kan du sådan forklare kort, for dem består af? Altså for mig der er det mest at give folk glæden ved det, og hundene. Altså gør det sjovt både for fører og for hund. Kan du komme lidt ind på, hvad den store udfordring er for løberne herude? Men det ved jeg ikke. Jeg synes egentlig ikke, der behøver ikke at være stor udfordring i det. For mig er det væsentligste, at det er sjovt og hyggeligt, at så nogen rigtig gerne vil nå noget og blive rigtig gode. Det vil jeg også gerne hjælpe med til. Men det allervigtigste, det er, at man har det sjovt sammen med hunden og har et godt samvær. Ikke så meget, hvad man egentlig når.